Ja, og det næste maleri i serien Killing the Messenger, det hedder på dansk to læger, en patient og nogle kreaturer og en fisk. Men på engelsk kalder det two doctors, a patient and some animals. Grunden til, at jeg har lavet det her, og jeg synes, det er lidt sjovt, det var, at da jeg var ung, og det er jo mange år siden, der var det skolelærerne og præsterne, som var autoriteterne. I dag er det lægerne. Da jeg var ung, der cyklede lægerne ud, og efterhånden fik de en bil, og kom ud som familielæger. Og sådan. Men det var, de var ikke så højt på strå. I dag er jo nærmest Guds forlængede arme. Goddag, det er sådan med her Knuttenfis klinik, og vi har det været lukket. Vi har på grund af kursus 17-19 og 20. De må henvende dem til her Bill Perry. Eller sådan noget lignende, ikke? Altså det er kom igen om 3 måneder, så har vi resultatet. Og de roder ikke på hospitalerne. Selvom deres afdeling måske ligger 10 meter derfra en anden afdeling, så aner de ikke, hvad der foregår. De kan ikke ringe, de kan ikke faxe, de kan ikke gå over og snakke med dem, de aner intet. Altså det er groft sagt, men sådan fungerer det altså. Det er ikke fordi, det er et svært område, der er flinke læger. Og der er også dygtige læger, men det er altså en guldgruppe, hvor mange af dem de har snæblen nede i medicinalkasserne, eller fabrikkerne, der laver medicinen. Og det er en meget uheldig sammenstilling. Derfor har jeg lavet det her. Og det, jeg synes, det er meget skævt. Der egentlig behøves man kun én patient på et hospital, og så kunne man have 500 læger. Det ville være sandsynligt nok, så kunne de bruge deres stak. Men det er sådan lidt morsomt, synes jeg selv, og det er lidt glade farverne. Det var det.